Hvor er det hyggeligt. Ja, det er så hyggeligt. Velkommen til. Tak. Vi er lige gamle. 28 år. Og du virker som om, du virkelig har, altså, du har en retning, og du ved, hvad du står for, hvad du ikke står for, og hvad du gerne vil. Du er enormt meget i dig selv. Det kan næsten føles privat nogle gange at opleve dig. Fordi man lige så godt kunne forestille mig at varme op til en fredagsfest og drikke lidt for meget hvidvin og høre musik hjemme på værelset. Altså på den måde, du bevæger dig på. Og sådan, det er meget afslappet. Hvordan kom du derhen? Lige præcis det der med live, det falder mig meget naturligt. Og jeg er virkelig glad for, at du ser det på den måde. Det kan være meget anderledes oplevelse, når man er deroppe. Hvordan føles det, når du står der? Det er meget, meget forskelligt. Nogle gange kan det være, som du siger, sådan, hvor jeg bare føler, at alle er med, og vi bare ligesom er en enhed nærmest. Og andre gange kan man føle sig så selvbevidst og bare være sådan, fuck, nu skal du bare fake it till you make it-agtig. Hvorimod, at hvis det er ens egen koncert, hvor man ved, at folk er kommet for at købe og har købt en billet, og sådan, så kan man være mere rolig i, vi har den her sammen nu, os, der er i det her rum. Så der er måske også en anden i forhold til, hvad kan man sige, niveau, at der er I alle sammen i øjenhøjde, hvor hvis der først er en anden, som er en, du måske higer efter at få fingrene i, altså en festivalbooker eller et eller andet, så er der også en skævhed i udgangspunktet eller energien. Ja, det tror jeg. Tror, det giver meget god mening. Det er vel det, der havde. Det vil sige at være nervøs, tror jeg. Se tilbage på det her første år som fuldtidsmusiker. Hvad har været det sværeste? Det sværeste har helt klart været noget med at skulle tage nogle beslutninger. Både sammen med mange mennesker, men også nogle gange holde fast i, hvad man gerne selv vil-agtigt. Det, der er med, når ens hobby bliver ens arbejde, er jo også, at lige pludselig så fylder det bare alt. Jo. Fordi at man lidt laver det hele tiden, og man heller ikke helt lader være. Så det er meget sådan, det har været hårdt, tror jeg. Tænker du nogensinde over nu, fordi du har læst og har læst antropologi, har en bachelor i det og gik med tanker om at tage kandidaten. Tænker du nogensinde, ej, så har jeg læst i al den tid og brugt tid og kraft og penge fra staten på at tage en uddannelse, og nu er jeg bare musiker, nu underholder jeg bare. Altså, kan du godt finde vigtigheden i det også? Jamen, det er helt klart et stort dilemma i mig, det der folk. Dør rundt omkring i verden som fluer, og vi står midt i den største flygtningekrise ever, og jeg sidder og skriver en sang om, hvordan jeg havde det i forgårs-agtigt. Men til gengæld har jeg det også sådan, at jeg synes, kunst og kultur er jo vigtigt. Jeg synes, nogle af de rigeste samfund i verden er dem, der er rige på kultur, og det synes jeg på ingen måde er i lande, altså. Så du kan sagtens stå op og ligesom sige til dig selv, jeg gør noget vigtigt. Det kan godt være, at jeg ikke redder liv. Jeg gør ligesom... Jeg redder ånden. Er det det, du gør? Sådan du kan sige det. Nej, men jeg synes helt klart, det har en vigtighed. Det har det. Hvad spørger folk mest om? Når jeg sidder i et middagsselskab, det er ligesom, at dem, der arbejder på akutmodtagelsen på Rigshospitalet, de vil altid... Ej, hvad er det vildeste, du har set? Eller hvad? Man er altid nysgerrig på de der branchetypiske ting. Hvad spørger i et middagsselskab, hvad får du så mest? De vil altid nok meget gerne høre, sådan, hvad man gør-agtigt. Så hvad, du stopper om morgenen? Ja, lige præcis sådan der. Hvad laver du så? Ja. Og det forstår jeg egentlig godt. Hvad fanden laver du, når du stopper om morgenen? I dag, der smødes vi, og så skal jeg ud og øve. Mm-hmm. Og i morgen, der skal jeg øve igen. Mm-hmm. Og på torsdag skal vi til Sonic i en festival i Holland og spille. Og, er det en af dem, du kommer til at være nervøs for? Ja, dybt nervøs. Jeg er allerede dybt nervøs. Okay. En sidste ting. Hvis du skulle give dig selv et råd, du gerne ville have haft dengang for 10 år siden, hvad skulle det så være? Jeg har været meget heldig med, at de ting, jeg gerne vil, de er ligesom meget sket. Jeg ved godt, det lyder lidt irriterende. Men jeg har ligesom fået lov til at rejse, og jeg har boet i Tanzania, som jeg rigtig gerne ville, og som jeg er glad for, at jeg satte pris, altså fik tid til at gøre. Og da jeg lige så snart jeg kom hjem, var jeg så heldig at komme ind på antropologi, som var en uddannelse, jeg gerne ville. Og efter den, så var jeg så heldig, at jeg signede her, og undervejs har jeg altid haft musikken ved siden af. Og men der er jo også det i det, at selvfølgelig handler det også lidt om et stykke af vejen, men rigtig meget er jo også
dig og din energi og det at ville fremad at lægge en plan. Altså de tingene sker jo sjældent helt tilfældigt. Det er sjældent man lander til en morgen i Tanzania. Og ja, det var bare rent held. Men det er rigtigt at jeg har selvfølgelig også været, jeg har selvfølgelig også taget nogle gode beslutninger og været god, tror jeg, til at gøre det jeg gerne vil altid. Men det har været en god kombination, vil jeg sige. Jeg er også, og det er jeg altid bange for at jinxe, men jeg har også været meget heldig i mit liv indtil videre. Men tak fordi du siger det andet. Det er nok om det, fordi det er tiden i 30. Det var en fornøjelse. Det lige meget mega meget pøj pøj på torsdag. Take me downtown, where the dreams are bigger. Got change for one round. No need to hold your liquor. Gamble with our best behavior.